Hey Ture, må vi stille nogle spørgsmål? Ja. Hvis ikke du skulle være skuespiller, hvad skulle du så være? Diktator. Hvordan var det at spille Steso i Nordkraft? Det var sejt. Er det svært at spille Kim Bodnia? Ja, jeg har prøvet jeg har taget lidt på. Hvilken skuespiller ser du mest op til? Meryl Streep. Hvordan lugter Tom Hanks? Af sæbe. Hvis du skulle lave en perfekt kærlighedsscene, hvilken skuespiller skulle du så være med? Jeg tror bare mig selv er et spejl. Hvad har været din største oplevelse nogensinde? Min største oplevelse nogensinde? Wow, det var at blive født. Fortrød du Slim Stam Slum? Nej, overhovedet ikke. Det var fantastisk, mand. Det er cool. Pieces og Slim Sam Slum fortrød jeg ikke. Ja, hvad så? Du går over for rødt i krydset, når Brogade Fællevej går morges kl. 8.30. Cykler du også uden lygter? Ja, det gør jeg vel egentlig. Der står 2 broer her, Ture. Kan du være den tredje? Ja, helt klart. Der. Skal jeg være den tredje? Ja, kan du vise? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Er det seriøst? Ja. Jeg tror det ikke. Lad mig prøve. Nej, det kan jeg sgu ikke lige nu. Men jeg kan lave den her. Og jeg kan lave den her. Sådan. Det er kreativitet, hvis man ikke... Hvad? Hvorfor spiller jeg altid roller? Hvorfor spiller du altid roller, der er psykisk ustabile? Altid. Altså, jeg synes, Jesper Jensen i Blå Mænd, han var der rimelig stabil. Hvad er den mest grænseoverskridende ting, du har lavet som skuespiller? Det var, at jeg skulle æde 30 flødeskumskager som kajkager i Nordkraft, og måtte gå ud og brække mig, hvor efter Ole Christian Madsen, han tog kameraet og gik ud og filmede mig, mens jeg brækkede mig, så han kunne bruge det i filmen. Tak for hjælpen. Ja. Er du selv en gummitarsen? Ej, jeg har været. Nu er Superman. I hvilken rolle har du følt dig mest udfordret? Det er Campus-rollen, altså, som Natasha Campus bortfører. Er Vin Diesel lige så tough, som han ser ud? Ja, han kom kørende på sådan et løbehjul. Det synes jeg ikke var specielt toft, da jeg mødte ham. Hvilken person, fiktiv eller ej, ville skræmme dig allermest at portrættere? Fritzl og Breivik. Er der egentlig noget, du ikke har ture? Med masser af ting, jeg ikke tør. Vent om, og så kan vise mig dit største skurkeansigt. Okay. Ej, hold kæft, hvor er det dårligt. Nej, det Det er fornemt, Ture. Tak skal du have.